Hej Lasse, det er Malte, Taja, Hannibal og Sabrinas gruppe her. Det vi vil lave nu, det er en videofremlæggelse om, hvordan man laver en salto. Sådan basic. Ja, det er som sagt Hannibal, der laver den her meget, meget flotte salto. Og i en salto, der har vi 4 punkter, og det er afsæt, svæv, rotation og landing. Hvis vi lige gennemgår den her i videoen. Så der satte han af. Han er faktisk allerede i gang med svævet nu. Eller han er lige sat af og går lige i gang med svævet og krummer allerede lidt i ryggen her. Fordi det, i svævet der gør man også klar til rotationen. Og så roterer han og lander. Sådan der fik vi lige landingen helt med. Sådan set. Så ja. Men det vigtige med at kunne lave alt det her rigtigt, det er at hvis ikke han laver hvis han for eksempel fejler i afsættet, sådan, hvis det nu skulle ske, han vrikket om nede på trampolinen, så vil han for det første få meget, meget ondt, men han vil også sådan klaske sammen med benene, og så vil han blive skudt nok sådan en lille smule sted ude på madrassen, og det er sådan ding, blæ, og ligger han sådan der og ømmer sig, og det kan gøre rigtig ondt. Hvis han for eksempel fejler i svævet, kan det være at han er kommet ud af balance, eller det er faktisk også en fejl i afsættet. Det er hvis man for eksempel heller ikke lander ordentligt på trampolinen, og så får et dårligt afsæt, og så mister balancen helt i faldet, eller i svævet hedder det. Og går alt andet sådan også rigtig galt. Hvis han ikke i svævet, der kan du ikke sådan helt gøre noget forkert, eller jo, du kan. Selvfølgelig kan du ikke. Du kan glemme at gøre dig klar til rotationen, så du ikke får krummet nok, og kommer vi så til det, man kan fail i rotationen. Det der med, at man ikke får roteret nok. Så hvis Hannibal, han for eksempel ikke får roteret nok her, men sådan, kun sådan lige når, hvis han for eksempel er her med sit hoved, og så begynder han at ryge nedad, og så ryger han stort set også bare sådan, og så vil han lande på ryggen. Og så har han ikke roteret nok. Han kan også godt rotere for meget, sådan, så han laver sådan halvanden salto, og så slår hovedet ned i adressen, eller maven. Og det er vi ikke sådan helt interesseret i, for så får Hannibal næseblod, så det gider vi ikke tage op. Og det er også synd for Hannibal. Ja, sådan set. Og han kan selvfølgelig også fail sin landing her ved også at vrikke om, hvis det nu er. Eller snuble, eller glide, eller whatever. Sådan set, men det er også rimelig vigtigt, at man sådan har landingen på plads. For hvis du for eksempel laver det her på asfalt, så er det rimelig surt at lande forkert. Mulig risiko, dem har jeg sådan set også gået igennem her. Hvis ikke man roterer nok, eller lander forkert på trampolinen, eller lander forkert i landingen, eller ryger ud af balance i afsættet. Ja. Så kommer vi til det der med modtagning. Det er jo heldigvis dig, der står for det, så der er der ikke så meget bøvl med. Det er faktisk dig, Ludvig, fordi hvis vi lige har, her har vi sådan et godt billede fra modtagningen, hvor dig og Ludvig ligger den hånd, der er længst væk fra Hannibal oven på hans nakke, og den arm, der er, hvis vi lige spruger lidt tilbage her, der kan man se Ludvigs, eller ja, i hvert fald Ludvigs arm, der er tættest på Hannibal, går ind og så modtager Hannibal på maven. Og det er en korrekt modtagning. I får placeret jeres hænder rigtigt. Så jeres modtagning kommer til at se sådan der ud, mens Hannibal er i rotationen, og I hjælper ham med at rotere ved at skubbe op på hans mave og trykke en lille smule ned i hans nakke. Det her er en fysisk modtagning. Man kan også modtage på andre måder, for eksempel psykisk.
en psykisk modtagning, der står du bare og mundrer ham op, kan man sådan sige. Eller der er også en... det er lige de to, jeg kan huske lige nu. Fysisk og psykisk. Så er der er en passiv modtagning, hvor du bare står klar og gør klar til, hvis der nu engang skulle ske et eller andet, men ikke rigtig sådan hjælper. Står lidt på sidelinjen og gør sig klar til at gå ind, hvis det hele skulle gå galt. Ja, grunden til det lige præcis er dig og Ludvig, der laver det her, det er fordi Taja, hun var der faktisk ikke den dag. Jeg kan ikke tage imod med min arm, og så skulle jeg også filme. Og så Brina, hun nåede ikke at få lært at tage imod. De muskler, der sådan bliver brugt i sådan en salto her, hvis vi lige tager den fra start igen. Jeg kan godt lide den her video her. Så har vi, det er jo primært hans lårmuskler, hvor han sætter af og lander. Og så bruger han også sine mavemuskler til at krumme sig sammen. En smule i rotationen, eller ja, han bruger sine mavemuskler til at krumme sig sammen i rotationen. Men det er primært hans benmuskler, hans dejlige store benmuskler, han bruger. De redskaber, vi benytter, det er madrassen, som vi ser, den der dejlige store røde pude. Så har vi trampolinen, og den der store trækasse, som jeg aldrig nogensinde kan huske, hvad hedder. Og så har vi, det er sådan vores opstilling, når vi laver saltoerne, og da vi trænede saltoerne, det har jeg ikke nogen video endnu, men der satte vi den her pude her oven på madrassen, sådan i midten af madrassen, pretty much, hvis vi lige går ind til sted, hvor vi faktisk kan se midten af madrassen. Det kan vi nok herude. Det er sådan her, sådan cirka, eller ja, her. Sådan så man kommer op og så efter afsætter, så i stedet for at lave rotation i den frie luft, så hopper man op og så laver man en koldbøt oven på puden, hvor der også står to på hver sin side af den der pude og tager imod. Ja, det var det. Sådan set, så har jeg ikke mere til dig. Men held og lykke fremover, og tak fordi vi lige måtte tage lidt af din tid her.